Book 2 55 55 Arbejde Arbejde Hvad arbejder han som? Hvad arbejder han som? Min mand er læge. Min mand er læge. Jeg arbejder deltids som sygeplejerske. Jeg arbejder deltids som sygeplejerske. Vi går snart på pension. Vi går snart på pension. Men skatten er høj. Men skatten er høj. Og sygesikringen er dyr. Og sygesikringen er dyr. Hvad vil du være? Hvad vil du være? Jeg vil være ingeniør. Jeg vil være ingeniør. Jeg vil læse på universitetet. Jeg vil læse på universitetet. Jeg er praktikant. Jeg er praktikant. Jeg tjener ikke meget. Jeg tjener ikke meget. Jeg er i praktik i udlandet. Jeg er i praktik i udlandet. Det er min chef. Det er min chef. Jeg har rare kollegaer. Jeg har rare kollegaer. I frokostpausen går vi altid i kantinen. I frokostpausen går vi altid i kantinen. Jeg søger job. Jeg søger job. Jeg har været arbejdsløs i et år. Jeg har været arbejdsløs i et år. Der er for mange arbejdsløse i det her land. Der er for mange arbejdsløse i det her land.